Jag vill visa vad det är med en glävnålring från naturmaterial, från pinn, olika slags pinn och vinkling. I första omgången vi vill välja en pinn, så vi vill ha bruk för limpistol och sax. Pinnen har en lille hål, men den är lite nu vi rör inte. Vi startar med garn. Jag vill anbefala med sådan inte glatt garn i begynnelsen, sådan bomullsgarn. Och så startar jag med en tör vinkling. Det heter tör vinkling för det. Jag brukar inte limpistol. Men jag simpelthen fixar den en. Och hvis den irriterar mig, jag kan klippa den. Men nu ska jag fortsätta vinkling hela vägen runt omkring pinnen till den nästa end. I mitten kan jag sagtens snöra, fordi for mig er vigtigt at start og begyndelse er akkurat og pæn. For det lige nøjagtigt det gør vinkling special og smuk, hvis man giver sit opmærksomhed og gør det virkelig præcis. Og nu skal jeg for eksempel her jeg skal afslutte, og her jeg vil bruge limpistol. Og limpistol man bruger også meget forsigtigt, man sætter en mikroskopisk lille prik, sætter den over, vent, og når den er tør, så klipper man det rest af. Nu tager jeg en næste farve, som er sammenligning, for eksempel har helt anden tekstur, den er glat, og den jeg vil fikse med tør fiksning. Se, jeg holder den med hånd. Det er ikke så svært, man skal bare finde sin rytme. Og bare vinkle rundt. Så kan man undgå limpistol, men kan også gøre det med limpistol. Og sådan. Så nogle gange jeg drejer det rundt og fortsætter vinkling sådan helt med anden hånd. Så det er mange, mange forskellige muligheder, hvordan man vinkler. Og det er afhængigt af, hvor præcis vi skal være og hvor hurtige vi skal være. Og så kører jeg ligesom næste lag. Og tænke på de kanter, for de kant, der hvor de farver kommer sammen, der skal vi gøre det rigtig pænt, for det bliver der. Så jeg igen, jeg sætter en lille prik, ja. Og prøver at gøre det, uden for at jeg trykker på den, for så kan man godt se min prik. Så bruger jeg virkelig god saks, hvis det er muligt, for at jeg kan skære det tæt. Okay, så tager jeg en næste farve, ligesom det går her i forskellige lag. Så vi har haft matte, glat, så tager vi matte igen. Vi tager gul for eksempel. Og tør vinkling. Man kan også lime, men der hvor man kan undgå lime, vi undgår lime. Det er bare for det tryk. Så faktisk det eneste ting, som man skal vide i den opgave, det findes det der to muligheder at fikse garn sammen. Med tør eller med limpistols limning. Væk det som forstyrrer. Og nu laver jeg denne sektion. Så sagen er sådan, at de farvestriber er ret symmetriske. Og det laves så bare lag på lag. Og her igen, der skal vi give opmærksomhed, hvis vi vil gerne gøre, at det er præcis og smukt. At vi gør det og virkelig gør umage, at, at stregene eller rækkerne skal være meget smukke og en efter anden. Det gør jeg ikke nu, fordi jeg gælder ikke, at det er brutal på det, mens jeg kigger. Men princippet er forståeligt, ja. Og så vil jeg se, hvad har jeg her. Så mangler jeg sidste lag, og den vil jeg bruge igen. En anden type garn, som er faktisk det er allerede smuk her, men okay, vi bruger den. For at lave sådan en lille mave, hvis man vil det. Igen, tør start. Jeg passer på gul. Og her man igen skal være lidt præcis til sidst.
Fordi den er tykkere, og alle fejler er ret godt synlige. Og så gør man det der igen. Fuld opmærksomhed og præcisitet gør det pæn. Så får den en lille mave. En lille, men spids mave. Så tager vi den af. Og så gør jeg det igen. En lille bitte prik. Og senere vi renser den fra den der lille snot. Ja, god saks. Det er ikke perfekt, men det går principmæssigt. Og så har jeg bare sætte ophæng, som er meget nem. Jeg har forberedt en god snor. Bare det nemmeste måde at knude. Double og gennem. Så har vi lavet en hurtig nøglering. Og mulighed, hvordan man gør det. Bruger man effektgarn nogle steder. Eller gør det lige meget.